Mange tak. Mit spørgsmål går på, at du siger, at ja, jeg hedder Rolf Petersen, og at jeg har et selvstændigt virksomhed selv. Er det fint nok? Mit spørgsmål går på, at du siger, at mennesker er født i Danmark for at ødelægge et dansk samfund. Er det rigtigt? Ja. Du snakker så også om, at i dag nævnte du i Folketinget, at du går ubetinget ind for en liberalisering af det finansielle marked, ikke? Og det skal jo så åbenbart hjælpe det danske samfund. Nej, jeg ser faktisk ikke ubetinget i dag, men det kan jeg jo få lov at kvalificere, om du er færdig med det spørgsmål. Tak. Mit spørgsmål går ud på, om du har medlem af en privat organisation, som går under navnet Bilderberg, og om det har en hjælp for det danske samfund, eller hvordan du ser på det? Jeg er ikke medlem af Bilderberg. Du var til møde i 2006 i Ottawa. Nej, altså jeg har ikke været i Ottawa i 2006, må jeg sige. Det kan jeg med meget stor sikkerhed. Og du kender så også til den organisation, der hedder Transatlantic Economic Council? Det siger... De har de samme idéer som dig med et globalt finansielt marked, hvor man prøver at sammensmelte NAV, altså den nordamerikanske union, økonomiske og finansielle markeder med EU's marked og EU- eller Eurasia-marked, som det bliver kaldt. Det er jo lidt det samme idé, du har. Altså jeg vil sige, nogle af de organisationer, du nævner, kender jeg lidt til ved navn, men jeg vil sige, det er ikke nogen, jeg personligt har deltaget i. Jeg har været medlem i mange år, når det hedder den trilaterale kommission. Og det, er det og det er et samarbejde, jeg har været utrolig glad for at være med i, fordi jeg tror faktisk på, at vi i denne verden kan lære rigtig meget af hinanden og af de forskellige verdensdele, der er. Og den trilaterale kommission handler grundlæggende om, at Asien, Europa, USA, Amerika skal være bedre til at lære hinanden og drøfte i fællesskab nogle af de store udfordringer og problemer, vi står overfor. Fuldstændig ligesom jeg også oplever det i FN og i andet regi. Jeg vil gerne sige til dig, at det jeg sagde i dag, jeg var i spørgetimen i dag i Folketinget og svarede... Undskyld, Trilateral Commission, det er det samme som Bilderberg. Hun afbrød da også mig. Og skulle jeg så også kalde hende uhøflig eller hvad? Nu må jeg da lige slappe af, altså. Jeg stiller nogle spørgsmål til en folketingspolitiker. Jeg mener om de globale kapitalmarkeder og finansielle markeder, og jeg vil sige, at jeg er meget stor tilhænger af, at vi har åbne og forbundne finansielle markeder, fordi det er til stor gavn. Jamen, det er jo en privat organisation. For erhvervsmyndighederne, for forbrugerne, at vi får lavere renter, og at man får mulighed for at sprede risiciene. Men hvad jeg også sagde i dag, det var, at den finansielle krise har jo lært, at udover de reguleringer og restriktioner, der allerede er i dag, så skal vi faktisk lave flere restriktioner. Ikke sådan, at der ikke stadigvæk skal være en mulighed for, at folk kan få lov at låne penge i udlandet, men sådan, at vi sikrer os, at der er gennemsigtighed omkring bankerne, de risici, de tager, at vi sørger, at der er gennemsigtighed omkring ejerforhold og andet. Og det vedstår jeg mig fuldt ud. Det er der meget stor enighed om i EU, og det skal vi arbejde videre med. Så jeg har meget svært ved at forstå, hvad dine spørgsmål egentlig går ud på. Andet man selvfølgelig kan være politisk uenig i, at det er en anden vej, man vil. Og så skal vi en tur.